Nu skal jeg fortælle en meget uhyggelig historie. Jeg gik ud i skoven, og så lige pludselig så mødte jeg en meget fed skovtrold og sagde: "Skrub af for helvede, hvad laver du her? Så må vi hellere skynde os væk." Fordi det er jo meget uhyggeligt. Og han gjorde ned igennem skoven. Eller han kan... hvad fanden er nu det? Her er det nu det for en kanmejser der lige se ned mellem træerne. Nej, det er jo en skovnisse. Nå, og hvad laver du så her? Ja, jeg er lige ude og gå en tur i skov, men det er uhyggeligt, for der er skovtrold og alting andet. Nå, så må du hellere til at komme væk, så er den skovnissen. Så må vi hellere løbe dig. Løbe. Og vi laver sådan en i helvede. Ej, hvad fanden er nu det? Flyvende gris. Det har vi sgu da aldrig set før. Nå, og hvad laver du så, din flyvende gris? Det kunne den ikke svare på. Så den tager skønt ud. Du møder nok en anden tumling. Nå, så skynder vi os afsted. Jo, det er skide uhyggeligt det her. Nej. Halløj, sømand. Og hvad laver du så? Jeg står lige her på en bitte pæl, fordi jeg synes, det er så synd for dig, så jeg har en god ting til sig. Du skal bare lige ud af skoven her, så kommer der noget dejligt til sig. Skynd mig så ud. Jeg var sat mig. Nej, det var sgu da dejligt, var. Så blev den også hyggelig den dag i dag.